Den første weekend i juni, der tager vi på Roskilde Dyreskue, og der vil man kunne komme ned og møde Zoologisk Have, fordi vi står og fortæller om landbrugets dyr, og vores egne selvfølgelig også. Vi har en stor område dernede, hvor der er en scene, og på scenen der kommer dyrene så hen, og ved siden af er der en masse klappedyr, hvor man kan komme hen og møde dem helt tæt på. Og så er der også workshopene rundt om, så der skulle være et dynamisk sted, hvor man kan komme hen og få fingrene i fadet. Noget af det, der er det store tilløbsstykke, det er ofte, at når vi også åbner en høne og ser, hvordan ægget bliver dannet ind i den. Der er mange, der aldrig har set, hvordan en høne ser ud indeni, så det er en stor oplevelse for de fleste. For ikke at det kun skal handle om landbrugets dyr, så har vi selvfølgelig også nogle ulddyr. Og en af dem, det er jo kamelen, der står her ved siden af. Der kan I se, det er ved at falde af i store laser. Så jeg er ved at samle det ind, så jeg kan få det med ned på Roskilde Dyreskue, så man kan lave sig et armbånd. Både det får, der lige er blevet klippet, og at den kamel, der står her ved siden af mig, og så for den sags skyld altså også fra en lama over for børnesol. Så er den ved at være pakket og klar til at komme på Roskilde Dyreskue. Kom ned og find os med traileren.